Er du okay? Er den i gang? Ja. Nu skal vi se, vi er til fodbold. Er du klar, Kevin? Bam der! Der er frispark! Der er frispark! Der er straffe! Straffe fældet, mand! Der er straffespark! Der er straffekast! Nej, straffespark! Er I klar til at se et professionelt straffespark? Straffekast, det står ikke på linjen! Der er straffekast! Der er straffekast! Prøv at være lidt mere præcis, mand! Der er fucking straffekast der, mand! Er du klar?